Jeg er født og opvokset i Køge. Til daglig arbejder jeg som sagsbehandler for en offentlig styrelse. Realkreditsystemet startede jo i 1797 efter Københavns brand i 1795. Og det viste sig at være et bevaringsværdigt system, som har eksisteret i mere end 200 år. Og det er jo så med ydmyghed, jeg ønsker at indtræde i det her system, som faktisk er kåret til at have verdens billigste boliglån. Jeg ønsker at kæmpe for, at de her realkreditlån de skal være fair for alle i hele Danmark. Altså også når man bor ude i provinsen. Og det er Nykredit og Totalkredit allerede et rigtig godt eksempel på. Det er klart, at jeg har ikke erfaring fra repræsentantskabet, så jeg har ikke siddet i bestyrelsen tidligere. Men jeg tror, jeg har den energi og den motivation, der skal til for at kæmpe for de her værdier. Foreningens arbejde har foregået generationer før mig. Og det er et rigtig godt stykke arbejde, som har resulteret i, at vi har verdens billigste boliglån. Og udover at jeg er begejstret og engageret i arbejdet, så mener jeg også at kunne bidrage med min faglige baggrund som jurist til de beslutninger, der nu engang skal træffes.